Hej alle sammen. Jeg har besluttet for at undskylde videre bagved at lave den her video. Undskyld at jeg ikke har lavet noget på min blog eller noget, men jeg er rimelig nede. Hele tiden har jeg ikke rigtig lyst til noget og sådan noget. Så ja, i dag der var det lidt bedre. Og min kamera er straks bedre, så det må jeg lige leve med. Og jeg har en ny, men min lillebror kom til at tabe det. Så det skal vi nok på. Og jeg har en primært svag kjole på. Jeg fandt lige god til sommer, men den her video kommer til at handle om et tastativ, som altså der vil altid komme til at hænge nogle ting, som altid plejer at være der, men der kommer til nye ting, fordi min stil ændrer sig rimelig tit fra rimelig råt og sådan noget. Så skal vi ikke bare begynde, og ja. Det her det er så starten af mit tastativ. Og jeg ved godt, der er mange, der blogger om et nyt tastativ. Og det kunne jeg selvfølgelig også godt tænke mig, men det rammer mig faktisk rimelig lidt. Det er bare et tastativ. Og så synes det er det. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Det er lidt dårligt filmet her, kan man måske. Men det er bare sådan en bil, der fra IKEA. Så faktisk er det samme her. Heromme der det må jeg altså undskylde, det ser dårligt filmer. Det her det er så enden af mit tastativ. Først det ved jeg ikke, hvad jeg vil sige. Og så hænger der to sådan feriefund ting på sådan to skildpadder med blomster og grønne. Der er der en taske. Der hænger bare et tørklæde, som jeg nok skal på i dag. Og så er der også bare mange tasker, der hænger her. Det er feriefund. En lang pakke. Så her er der min tørklæde, jeg bruger meget her. Begge to fra Sisters Point, et sort og et beige-agtigt. Sætter jeg lige noget igen. Sætter jeg. Skal vi bare begynde? Altså, der er meget med det striktøj og sådan noget her. Men jeg gider ikke at tage den her år. For jeg synes, lige i øjeblikket, der bruger jeg for mange penge. Og jeg ligner lort, jeg bruger det godt. Men jeg fandt den her billige, og jeg har mange sko der i forvejen, så den her billige lidt street style på noget. Den ser meget lyserød ud her, men den har sådan en rigtig fed, cremet, jeg kan finde ordet, en rigtig fed, lyserød farve, sådan lidt creme-lyserød. Så lyser den ikke, jeg kan ikke forklare det. Den er super fed. Street style med læderjakke, som jeg bruger noget med. Den koster 50 kroner i kjolen, tror jeg. Og lige i øjeblikket har jeg ingen penge, fordi at jeg lige har købt en masse ting. Ikke tøj, men sådan noget som en iPad og sådan noget, så jeg har nogle penge. Så jeg kunne lave det på. Så jeg har købt iPad. Kommer hjem i noget. Så derfor så har jeg handlet den meget i hånden. Jeg synes, jeg har nogle gode ting til nogle billige priser. Og jeg skal lige vide, at jeg mangler faktisk penge nogle af mine ting. Jeg lige tilbage til noget. Så er jeg lige efter en karte. Så fandt jeg den her i Monkey. Så lige til 120 kroner. Monkey er også en god butik med rimelig lave priser. Og den ser så fed ud på. Så det her tastativ er faktisk den her er faktisk et halvt år gammel, så den
Den har I sikkert set før, hvis I har set nogle gamle videoer. Den er sådan lidt stor i det, og så det er sådan en tørklæde, der er bare sød. Og den kostede 25 kroner på udsalg for H&M, men så fandt jeg så ud bagefter, at det var en H&M Mama, altså til forud, men faktisk ikke. Så var der jo det her, der var på mode for et par måneder siden, lidt af det, så var ikke lige så meget. Oversizebluse, og jeg har en masse, men så ligger noget i en skuffe. Jeg var jo meget med det der. Men jeg har to, som jeg stadig bruger rigtig meget. Jeg bruger dem ikke. Jeg synes stadig, de er mega fede. Den her fra H&M har kostet 75 kroner. Det er stor oversize bluse. Sådan lidt kjoleagtig. Med efterårets farver. Marineblå, bedorød, beige, kajgul og så videre. Og så den her ligner meget med kajgul, men faktisk på sådan meget støde orange. Der var den støde lyserød. Den er faktisk super fed. Den er lidt lang. Det er super fed ud til på jeans eller sådan noget, hvis man popper den lidt ned i bukserne. Så den har jeg stadig hænger, og de kan man nok se den her. Så den her bruger jeg faktisk ikke så meget nu, eller jeg har ikke brugt den. Jeg har faktisk lige stjålet den fra min mor af, hvor den kun går hen til knæene eller sådan noget. Den er langt til mig, og den ser sådan lidt handicappet ud her, men så tager jeg den. Den er faktisk super flot på. Og jeg stylede den lidt i går, fordi den var feminin, den her. Den var rå lige i øjeblikket, men den blev egentlig feminin med nogle store gule øreringe og sådan noget, så den gjorde mig så meget til på. Det brune er ikke sådan noget hvid. Det her, den er mega værst. Ja, sådan sommer, eller næste sommer. Den er på Monkey, sådan er lang, gennemsigtig. Ja, den er på Monkey, har jeg sagt det. Men sådan paljetkraven, de sker nok så meget, det er sådan meget med paljet. Og paljet. Den er rigtig lang til mig, vi kan bare tage på sådan her. Men så har jeg fået sådan bælte fra Bjørn, tror jeg. Det er bare sådan nogle lille ting. Og det ser bare så fedt ud. Sammen. Det er en af mine yndlingsting. Så er den her fra kaffe, som jeg købt, og så har jeg mistet interessen for den. Den er købt i børnehallen, men det er altså fra kaffe. Og nu er jeg kommet lidt op med den igen. Den er faktisk super fed med feminin, men du kan sagtens style den op sådan. Og den her, det var en bandybølle på den her måde med kraver i og strækbluser. Og igen, mange af mine strækbluser, de hænger altså i nogle mærkelige steder, her må jeg stå for. Så havde jeg stjælt af den her fra min mor, sådan en lang kjole ting, som jeg bare brugte det noget. Men jeg har faktisk stadig hende. Nogle gange, så selvom man har mange ting, så kan det godt alle sammen bare til vask og sådan noget, så bliver man nødt til sådan søge brugen hendes mors garderobe. Og den har jeg hugget på min lille bror. Og der er det også lidt, men den er så fucking fed på. Det er helt ondt. Og det er lidt noget lort på her, men den er mega fed. Så får den exit. Men den er mega fed. Jeg kunne ikke finde, men jeg vil have sådan lidt stram i det her, så derfor så blev det den her. Så er der en must have den her vintersæson. Den er den her lidt gennemsigtige skjorte fra Fishes Point, tror jeg. Den er super fed. Rigtig fed til, og så har de sådan noget så bliver den sådan noget, så godt ud til det. Og den har jeg også haft i nogle sæsoner, ikke sæsoner, jeg fik den sommer for noget år. Og det var sådan nogle super enkle sorte bluser, der var brugt til alt. Begge to er sådan lidt
gennemsigtig. Den her fra DXL. Med sådan nogle meget lyserøde, ja ikke lyserøde store her på færmer. Den er mere rød end bare den her med en lille lomme. Så har jeg den her for X-Girls. Bare en pelsvest ting. Og så kom der til, hvis jeg lige kan topstykke. Den her, den har jo begge stjerner på, som udgør stjerner. Og så kan vi også have det sidste point. Jeg var meget forud med det sidste point og sådan noget. Jeg kan godt kunne styre heroppe, fordi jeg brugte det rigtig meget. Men den har lapper på. Men den begge stjerner, så den bruger jeg rimelig sammen. Det er sådan, jeg hænger har altid på tøjstativet, når jeg tager pris. Så er det tøj. Så 2 blæser, og der bruger jeg faktisk ikke så meget mere. Som stadig hænger. Jeg har en for DXL, som er rimelig meget smadret. Men den har sådan lidt stribet på, og den har bare, så den her er meget sådan, den sidder meget. Jamen jeg er lidt sådan, det vil sige det. Jeg tænker også. Så er mine 2 jakker. Den jeg bruger meget udmærket her. Og den ene, det er strikfest. Og ja, der er meget sådan, jeg godt kunne tænke mig sådan noget, men jeg har ikke råd til det. Men jeg skal nok ud og shoppe snart. Men det er en West for Levi's og en hele trøje fra et Hardy. Som jeg købte på et dejligt, tror jeg. Ja. Og så har jeg den her hedder jagtting, som jeg købte i hånden til 100 kroner her i januar måned. 100 kroner. Den 100 mand. Og ja, så nu mangler jeg 4 ting om. Jeg har nogle rigtig dyre boots, men de er meget høje, de er meget lave. Og de her, de koster også 100 kroner og er fra H&M. Og de er mega fede, har jeg meget brug på. Faktisk så har jeg også flyttet herover i dag. Men ja, de er til 20. 20 i H&M, der hvor jeg har været. Fisketåret i hvert fald. Og de er super fede, og så god til ferie, for jeg er meget med mine ting sådan noget, så jeg er undtaget mine ben. Fordi de skal lukkes helt hernede. Så er der stadig her, så er det simpelthen de så fede. Så har jeg også ting her, jeg rykker mig helt ud. Ligesom budgettet. Det her. Og der er mit hjørne. Jeg kalder mit hjørne. Og der hænger bare sådan nogle ting med nogle smykker på, og sådan foran og sådan noget, så smykkedame og smykketing og sådan noget. Og undskyld, hvis jeg har træt og grim, og videoen havde filmet dårligt, men jeg har ikke så rigtig meget. Og jeg tror måske, at det kommer til video i dag. Jeg tror, det kommer til at blive sådan lidt min hverdags eller noget, hvordan min everyday routine. Så ses, ha' det godt.